hedder du? Draco von Lichtenflügel. Navnet er min fars. Ja, du har nok hørt det før. Næh, ham har jeg ikke lige hørt om. Er han kendt? Ja, altså, Dracos far, han er jo ledende overlæge over på riget. Desuden så vandt han en Nobelpris for en elixir, som han har opfundet. Har du virkelig ikke hørt om ham? Næh, ham har jeg ikke hørt om. Men det lyder da helt vildt. Altså, det kan jeg ikke forstå, du ikke har hørt om. Det er jo alt, hvad der har stået om i ugeskrift for læger. Har du ikke læst det? Næh. Jeg har jo altid læst ugeskrift for læger. Min fuldblodsmedicinerfamilie har holdt det blad i årevis. Du står der ikke og siger, at dine forældre ikke er læger. Nej, min mor er bibliotekar, og min far er elektriker. Mudderblod. Er alle jeres forældre læger? Så er du nok en af dem, der falder fra løbende. Det er jo et ret hårdt studie for sådan en som dig. Altså, mine forældre, de er praktiserende læger. Ligesom mine bedsteforældre før dem. Min far er ledende overlæge på hjertekirurgisk. Og min mor er neurolog. I min familie er vi 5 generationer af specialiserede læger. Wow, hold da op. Hvad med din mor og far? Min ene mor er plastikkirurg, og min anden mor er dermatolog. Begge forgangskvinder inden for deres fag. Ja, og mine forældre, de arbejder begge to på nyere medicinsk afdeling. Pas nu på, at du ikke kommer for godt i gang derovre. Din mor, hun er jo bare en ung sygeplejerske, der har scoret overlægen. Ej, helt ærligt. Du ved godt, at de begge to mødte hinanden, da de var udsendt med Læger Uden Grænser i Kabul. Ja. Det er meget sødt, halvblodsprinsesse. Men vi ved jo godt, at de store penge findes inden for plastikkirurgien. Altså, nu er det jo ikke pengene, det handler om. Det handler om... altså, mine forældre har haft råd til at give mig dem her og den her. Og når jeg har bestået B2, så får jeg nye læber. Mine forældre har over 2.000 publikationer på PubMed. Min far, han har givet mig sin gamle anatomibog med noter. Og jeg har læst den. Ja... Men jeg har jo den nyeste version af alle bøgerne. Og jeg har lige fået studiejob på min fars afdeling. Jeg skal være med på min ene mors forskningsprojekt. Jeg har allerede været med på flere udgivende artikler. Jeg har fået et stetoskop i hvidguld af mine bedsteforældre, der også var læger. Åh, ja, men altså, jeg fik bare den her reflekshammer allerede dengang, jeg blev døbt. Rigmor var med til min dåb og konfirmation. John Chemnitz er faktisk min gudfar. Altså, hvem er ham Chemnitz, I snakker om? Altså, Chemnitz har bare undervist på SDU de sidste 100 år. Han er the wizard of anatomy. Ja, det er rigtigt. Det er han. Men det er der heldigvis ikke nogen, der forventer, at du ved, fordi ingen af dine forældre, de læger. Hej, Draco. Hvor er det fedt at se, hvor de to virker. Jeg så, du var på listen til reeksamen. Den var også hård, men jeg låner lige en bog, og så må din far jo ringe, hvis du får brug for hjælp igen. Draco?